Jeg kan se din skygge, når du går ild op bag mig. Og skal jeg backe lidt bagud? Nej, det gør ikke. Det gør ikke. Det er lige meget. Det er så lidt. Men det er bare okay. Instrumentet der foran. Jeg kan lige se sådan en skygge. Altså, det er dig, der flyver helt free lige nu. Nå, du er på vej ind i en bygning. Åh! Fuck, du missede lige Jamen, det er helt forsæt. Det bliver jo landbygning, så vi lige kunne stå og kigge ud af byen. Ja. Og så crasher jeg bare. Er du på vej nedad nu? Jamen, du dør nok lidt lidt. Fedt. Går det nemt nedad? Vil du selv... Er jeg væk? Nej, du sidder stadig i stolen. Oj! Oj! Hold da kæft! Eksploderer han, du? Er du klappet en eller anden tinde eller sådan noget?